Hej, jeg hedder Mikkel. Når jeg er ude og holde vinkurser, så får jeg mange spørgsmål om vinen til julemaden. Mange synes, det er rigtig svært, og fordi det er en særlig aften, så vil man gerne have, at det der med vin og mad, det går op i en højere enhed. Derfor, hvis du kunne bruge noget hjælp til det der med julevinen, eller du bare er ude efter lidt inspiration, så se med her. Hvorfor gør det en forskel, hvad vi drikker til maden? Jo, helt grundlæggende, så er vores smagsløg meget påvirkelige. Vi smager altid under indflydelse af, hvad vi senest har smagt på eller lugtet til. Derfor bliver vores oplevelse af maden påvirket af det vin, vi drikker til, og omvendt. Sødme på tallerkenen kan få en vin til at fremstå meget mere tør og streng, end den egentlig er. Derfor er det vigtigt, at sødme mødes af sødme og frugtighed. På samme måde, så kan syre i retten få en vin, der mangler lidt friskhed, til at føles endnu mere slap og kedelig. Derfor skal syre i maden mødes af en vin, der har god syre. Madretter med høj smagsintensitet eller masser af fedme og fylde kan få vinen til at forsvinde helt. Derfor fortjener mad med høj intensitet at blive mødt af en vin med masser af power. Hvorfor er julemaden så udfordrende for vinen? Der er flere grunde til, at den traditionelle danske julemenu den er så udfordrende for vinen. Sødmen i rødkålen, i de brunede kartofler, i sviskefyldet i anden, jamen den får tørre vine til at fremstå endnu mere skarpe og uscharmerende. Eddikebidet i rødkålen er et dejligt modspil til alt det fede mad, vi spiser. Men den skarpe syre får faktisk vine, der mangler friskhed, til at klappe helt sammen. Kød er normalt ikke så svært at sætte vin til, men både ande og flæskesteg har masser af fedt, og det kan faktisk godt udfordre lidt. Vinen risikerer simpelthen at blive kørt over af det intenst smagende andekød og af fedtet på grisen, hvis den ikke selv har noget krop og intensitet at stå imod med. Alt i alt så har juletallerkenen rigtig mange små tilberedninger, og det kræver faktisk sin vin at klappe dem alle sammen på en gang. Hvilke vintyper kan fungere til julemaden? Jeg har været ude at finde 3 forskellige vine, der anbefales til julemaden af deres respektive forhandlere. De repræsenterer også 3 forskellige vintyper og 3 forskellige strategier til at håndtere den her lidt udfordrende julemenu. Lad os prøve at kigge på vinene. Første vin er det mest klassiske valg. En fyldig og frugtmoden rødvin med rigelig alkohol. Le Silex Châteauneuf du Pape fra Château Cabrières. Det er en fyldig rødvin med Grenache-druens høje alkohol og smag af modne, næsten overmodne jordbær og kirsebær. Syrah i blandingen giver farve og tannin og en mørk og lakridset krydret finish. Det er en vin med alkohol og struktur nok til at skære igennem den fede mad. Frugtsødmen er pæn og kan lige klare rødkålen og de brunede kartofler. Men det er stilmæssigt en ret seriøs vin, ikke uden bid og kant, og sødmen tager slet ikke overhånd. Anden vin er Pinot Noir fra Santa Barbara County i Californien. Det er Au Bon Climat, som har lavet en cuvée fra forskellige marker sammen med den danske forhandler, Kjær Sommerfeldt. Meget lys og letløbende vin, meget lav på udtørrende tannin og kendetegnet ved sin flotte syre og sødmefulde frugtighed. Jeg får både lyse og mørke kirsebær og noter af vanilje og mørk chokolade fra fadlagringen. Vinen er med sin syre og modne frugtsødme en fin makker til rødkålen. Fadlagringen harmonerer flot med julekrydderierne i kålen. Vinen bliver ikke for tung til den tunge mad, og det er jo dejligt. Det fede kød er en udfordring. Her savner jeg lidt tannin. Det er blevet populært at drikke tysk Riesling med lidt restsødme til julemaden. Man får den høje og særligt tindrende Riesling-syre sammen med lav alkohol og en lille sødme. Vinen her er en Cabernet Feinherb, hvilket betyder, at man skal forvente et begrænset, men alligevel distinkt sukkerindhold i vinen. Producenten er Weingut Reverchon fra Saar, og marken er Herrenberg. Vinen dufter helt vildt af citronskal, lime cordial, grebfrugt og sten. Man får en lækker sødme på tungen, sådan lidt hen af ananasbrus. I finishen tør den noget så dejligt ud med en støvet, næsten salt mineralitet. Med kun 10,5% alkohol mangler vinen måske lidt muskler til at hamle op med kød og fedt, men den sur-søde balance er smuk til kål, både frisk og kogt, og til de brunede kartofler. Læs også artiklen om julevinen på krylvine.dk. Den går endnu mere i dybden med emnet.